anledningen til, at vi graver her, det er jo, at NCC, som har åbent hus deroppe også, i håber om, at der er nogen af jer, der vil købe et par grunde. Det er deres kommende boligbyggeri, eller byggemodning herude, som er anledningen til, at vi graver her. Det viser sig, at både hernede foran og op bagved, der ligger gårde netop fra den her tid. Store, velbyggede trægårde. Et stykke af en bronze smykke, en slags bronze. Nu er den altså noget for større her. I virkeligheden der er det her stykke cirka 4 cm langt. Vi skal nok få den at se, den går rundt om lidt. Den er lavet af bronze, og så har den sådan en sølvglinsende overflade. Det er som en tindbelægning, der er lagt på. Hvis I kigger nøje på, så kan I se, at den er ret fantastisk mønstret. Der er nogle dyr på den. Så er den nogle dragelignende dyr, som man kender lidt fra vikingetiden, fra udsmykningerne der. Sådan nogle dyr, der griber ind i hinanden, med sådan nogle fuglelignende hoveder med et tydeligt øje, og så sådan et næb. Det er sådan nogle dragefugle af en eller anden art. Og den her brosse, den stammer fra 6. 7. århundrede efter Kristi fødsel. Så har vi så fundet huse fra 6. 7. århundrede. Vi har også fundet huse fra tiden omkring Kristi fødsel. I alt, der har vi cirka 9 eller 10 huse herude. Så har vi nogle af de fund, som vi har gjort under selve udgravningerne. Og der er flere interessante ting i det. Som et af de første steder, der har vi fundet de tre hovedelementer i fremstillingen af jern. Det vil sige, at vi har fundet en nedgravning, hvor den ristede myremalm. Myremalmen, det er grundstof, som de kan grave op nede i moseområderne. Den skal transporteres op til bopladsen, og så skal den ristes. Gruppe med ristet myremalm, den har vi fundet hernede. Vi har fundet dele af de ovne, som man sidenhen så får urenhederne ud af myremalmen med. Jernudvindingsovnene, og vi har fundet slakker, både fra selve udvindingen og fra den efterfølgende bearbejdning af jernen her. Så vi har alle de der hovedelementer samlet på et bopladsområde. Og der er faktisk spor efter jernudvinding på begge pladserne her. De har sandsynligvis været selvforsynende med jern, selvom det er en forholdsvis kompliceret proces, som med at det skal først graves op, og det skal ristes, og det skal smeltes i ovn, og så videre bearbejdes bagefter. Det er så en slakke, som kommer fra Essen, hvor man har bearbejdet jernet videre. Og endnu mere uanseligt, det er de her små stumper af slakke fra udvindingsovnene. Der er omkring en 1200-1300 grader i jernudvindingsovnen, og det betyder, at det der urenheder, som mest består af sand og ler, det bliver nærmest til glas på grund af varmen. Så noget af det, vi er glade for at finde også herude, det er keramik. Og det er jo ikke, fordi vi er glade for at sidde og samle det, men det er, fordi vi er glade for, at vi kan datere ud fra det. Det er også en ting, som skifter med tiden, hvordan man har udformet randene på de her kar. Og det ser jo heller ikke ud af så meget umiddelbart. Man kan se på den klump her, at der har været en gren, og det er så den indre opbygning af ovnen, der har været bygget op i sådan et grenflet, og så har man beklasket det med ler, som har kunnet modstå varmen. Lerklining det er også blevet brugt til huse og til keramikbrændingsovne osv. Så et stykke som det her alene, det beviser ikke, at der har været en jernudvindingsovn. Til gengæld har vi været heldige at finde et stykke, hvor dele af jernslakken sidder fast på indersiden af lerkappen her. Så der er ingen tvivl, der har stået en jernudvindingsovn lige hernede. De her spor, vi har efter jernudvinding, dem vil I også kunne se herfra, en del af dem i hvert fald. I kan se det store hul, som er lige her foran os. Der har vi fundet resterne af jernudvindingsovnen. Og de andre fund af jernudvinding, de ligger samlet her meget tæt på. Det vil sige, at det hele er foregået her samlet. Der er tale om et hus på omkring 27 meter her. Så det er stadigvæk et anseligt antal kvadratmeter, de har haft under taget. Og også omkring 7 meter bredt. Og vi har 10 huse, og der er sandsynligvis ikke nogen af dem, der har ligget samtidig. Det er der ikke belæg for at sige i hvert fald. Så et sted mellem 4 op til 500 års bebyggelse har der været her, ikke? Så det dækker ikke hele perioden fra tiden lige før Kristi fødsel og så til 6. 7. århundrede.